ryster klart glas her mimi på skæbnen. En hjerteformet sky i stormens mave. Pokke læner sig frem, øjnene stråler. Er det et tegn på kærlighedens gave? På ingen venter vi, solen er varm. Hjertet banker for det, der skal ske. Måske et eventyr, måske en drøm. Vi kigger mod himlen for at se.